Aarhus har fået en ny pølsemor. Lad os i overført forstand hoppe af bussen på Harald Jensens Plads og hilse på Pia Freimann, der torsdag den 17. juni overtog forpakningen af en af børnenes kontors 7 pølsevogne. Men sjovt skal det nok blive, og indtil nu har der været nogle rigtig søde kunder. Hyggeligt at snakke med alle kunderne og se, at de tager godt imod mig. Men hvad siger datteren Malu Freimann til sin mors jobskifte? Jamen, jeg synes, det er mega fedt. Altså, jeg ved, det har været hendes drøm altid. Så jeg synes bare, det er fedt at kunne følge med på sidelinjen og se, at hendes drøm går i opfyldelse. Og at hun endelig kan få lov til at lange pølser over disken hver dag, det er helt vildt. Og åbningen fandt sted sammen med den dag, hvor Danmark mødte Belgien i EM i fodbold. Derfor de rød-hvide farver. Men hertil et par nyheder fra Pia. Vi har 2 burger, som hedder Haralds Burger. Og de er virkelig lækre. Den ene den består af dansk kød fra Himmerland. Og den anden den består af noget saftum kylling. Noget meget crispy, lækker kylling. Og ellers så vil jeg så også fremover lave nogle varme menuer, som man kan tage med til derhjemme til eventuelt til aftensmaden. Så der vil komme nogle nye tiltag. Men selvfølgelig er der også de gode gamle pølser og kokjordene. Det hører jo til en pølsevogn. Hanne, du har fortalt mig, at det ligesom er en ny trend på vej. Ja, altså det vi har oplevet den her gang, da vi søgte nye forpagter her til Harald Jensens Plads, hvor vi har haft en forpagter de sidste 10-12 år, det er, at vi fik faktisk rigtig mange ansøgninger og henvendelser. Og det plejer vi ikke at få. Det plejer at være meget få. Så det har været dejligt, at vi ligesom kan konstatere, at der er ligesom lidt trend tilbage i at være pølsemand igen. Det synes jeg jo er dejligt. Det er jo det, der holder sammen på hele vores forretning, at vi har alle vores pølsevogne forpagtet ud, så hele driften kan køre, og vi kan hjælpe en masse børn med at komme på ferie på vores skønne ferielejre og hjælpe de økonomisk udfordrede familier med hjælp til hverdagen. Og på billedet her ses Sofie og Justin, der er ved at studere pølsevognens menukort. Jeg glæder mig meget. Det bliver rigtig spændende, og håber på, at der kommer en masse glade kunder i butikken. Nu er jeg så også 59 år, så man skal jo have prøvet en del. Men jeg har startet som byggetekniker, som jeg har arbejdet og været med til at renovere Frederiksberg herude. Og så har jeg været pædagog i 20 år. Og så er jeg uddannet cater her for en 10 år siden, hvor jeg har arbejdet inden for caterfaget. Så man kan sige, at jeg har prøvet mange forskellige ting og har meget erfaring med mig. Det eneste, jeg faktisk ikke har prøvet, og det er at være pølsemor, det prøver jeg nu, og jeg synes, det er spændende, og jeg har mod og lyst til at springe ud i det og bare prøve det her. Og så håber på at se nogle rigtig dejlige, søde, glade kunder.